Mads Christensen, sejlmager fra OneSails. Du kullede du lige et sejl sammen. Hvad var det? Det var da ikke så godt. Jamen, det kan jeg gøre med god samvittighed, fordi det her Forte-produkt, som OneSails har, har man elimineret filmen, og man har elimineret limen. Og filmen, som ligesom holder fibrene sammen, har det med at eliminere, om det går 3 år, 5 år, 10 år, er afhængig af, hvor meget slitage det får, og hvor meget sol det får. Men her ved at eliminere filmen, og simpelthen smelte det sammen, så kan det her ikke eliminere. Og det kan det godt, hvis man kommer varmer det op til over 110 grader, eller under minus 30. Men det er meget sjovt med den her prøve, fordi den har jeg haft i 3 år. Og det hver gang der er på udstilling eller noget andet, jeg skal vise, så krøller jeg den en gang. Sådan her for at vise kunderne, at det kan man godt. Og det havde jeg ikke gøre med noget som helst laminat. Det var gået i stykker. Men det er jo et high-end produkt til kapslagsbåde, eller? Ja, det er jo opfundet til kapslagsbåde, fordi man gerne vil have et let sejl, som var stærkt. Det er derfor, man har elimineret filmen i første henseende. Det var for at gøre det stærkt og let. Det, der er kommet til, er jo, at det er blevet sindssygt holdbart som plus. Og det er jo kun godt, fordi vi lever faktisk rigtig mange cruising-sejl i de her forår. Med folk, der sejler langt. Folk, der gerne vil have noget, der holder længere, men stadig gerne vil have en god performance. Sejlet består af en del due, fortæller sejlmageren. Jeg vil sige, at sådan et forlesejl her, det består i mellem 16 til 19 forskellige elementer, altså forskellige due, der er blevet smeltet sammen. Hvor noget ligesom tager strækket, noget tager kompressionen, der er noget ripstop, og til sidst, det sorte, vi ser her på begge sider, det er en fuldstændig UV-beskyttelse af de ting, der er inde i, som er også det, der gør, at sejlet er meget, meget holdbart.